Hvad er lykken for dig? I 2016 besluttede jeg mig for at finde ud af, hvorfor danskerne gang på gang bliver kåret som verdens lykkeligste. Den beslutning blev til en dannelsesrejse i 500 fantastiske fortællinger om lykken gennem livet, fortalt af danskere i alle aldre fra vugge til grav. Er det nødvendigt, at vi skal bestige Himalaya? Er det nødvendigt, at vi skal springe ud for en faldskærm for at kunne finde lykken? I de 500 mennesker, jeg var ude for fat i, der oplevede jeg faktisk, at langt de fleste så lykken, også i det jordnære. Og det jordnære kunne være i den der kop kaffe, en rolig morgenstund, hvor alle sover. Det kunne være i vandreturen i skoven, eller det kunne være i det øjeblik, at du blev kysset lidenskabeligt. Alt det var med til at få lykken frem. Og jeg tror jo på, at hvis det er, at du kan præsentere den lykke, jamen så kan du finde lykken hver dag. Så behøver det ikke være noget, der ligger abstrakt, eller noget, der ligger i det tynde luftlag. Det er noget, der ligger lige nu og her. Og de her 500 danskere, som sidenhen er blevet til langt over 1000 danskere, fordi jeg bliver ved med at modtage de her lykkefortællinger, de er jo alle sammen med til at give os alle sammen en mulighed for at kan anskue lykken en anelse mere jordnært og en anelse mere til stede. Når folk de kom og delte nogle af deres øjeblikke, der bare lykke med sig, jamen, så var det bare enormt tydeligt at se, hvad der skete. For hvis jeg sad over for et menneske, der fortalte mig et lykkeligt øjeblik, så kunne man se, hvordan øjnene de blinkede, hvordan kinderne rødmede, og hvordan smilet var der, og halsen blussede, og stemmen blev ivrig, og hænderne var med. Og i det øjeblik, der vidste jeg bare, at vi delte lykken. Og derfor blev det bare så centralt med hele forståelsen af danskerne lykke, at noget af det, vi virkelig kan give videre til hinanden, det er den her indsigt i, at lykken er bare utrolig smuk at opleve, men endnu mere utrolig er den at dele.